Ej, hej. Det var et stykke tid siden, jeg har lavet en video. Hvad er det? Det er 4 uger siden. Og vi er blevet selvfølgelig. Og der er kommet vlog ud i morgen. Regner med. Klokken er lort om natten. Den er klokken 1. Og jeg har været syg hele ugen. Jeg har forkølelsen nu. Så. Det er jo fucker. Ja, der kommer selvfølgelig også nogle følger ud, men der kommer også flere skægkanaler, og jeg har slettet nogle af mine videoer. Jeg har fået 3 subs mere. Jeg har slettet mange af, jeg har 3 tilbage. Det er Knudsen 1, Knudsen det er Philip 1, Knudsen Peter 1 og Knudsen Peter 2. Og ja, grunden til at jeg ikke får lavet 2, det er fordi først så har jeg flyttet skole. Så har jeg købt tid, lektier og sådan noget. Så har jeg været til fest og fødselsdag og pisse og lort og bokker mig hele tiden. Og det er sgu lidt noget pis. Men altså, i hvert fald, der har man vlogget i morgen. Eller fredag, klokken er fredag. Det er fredag. Og der er en vlog med mig og en veninde. Og jeg skulle have fået et skateboard. Det kommer jeg til at se i morgen. Eller fredag, ja. Og undskyld, grafikken er så lort. Det er fordi jeg optager fra min computer. Det må jeg sige en undskyld. Ja. Og lige nu bruger jeg bare min telefon til at optage. Eller ikke til at optage, til at bits. Og det er sgu bare det. Men vi ses. Hej.